Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en video herinde fra Atax-prisen. Og i dag så har vi Leo med. Og det er anden episode herindefra. Og ja, vi er stadig noobs. Ja, hvad man kan decideret kalde det. Ja, men sidste gang så spillede vi jo med Jakob. Og han har desværre ikke... What? Fløj du lige? Nej. Nej, det var bare sjovt. Superman! Ja, altid grundlæggende. Men i dag så skal vi mine. Nej, det skal vi ikke. Vi skal have en celle, som jeg går hen og sælger nu. Jamen ja, men det kan du godt gøre, men ja. Så der var ikke nogen celler ledige. Jeg så en celle, der var ledig. Nej, vel ikke. Jeg er sur. Der er flere cellegange. Sådan der. Nu har jeg 1800. Så går jeg hen til cellegang 1. Ja, det er også første gang jeg spillede. Ellers første gang jeg spillede i server. Men ja, jeg prøver lige at kigge. Det her, det er cellegang 2. Der giver jeg ikke lige ind. Cellegang 1. Den er lige her, jeg man kan sælge de her sugar canes, fordi så kan jeg virkelig rig. Og jeg har fundet en celle. Nej! Jeg var så tæt på at dø. Med mine smukke sugar canes. Jeg kan ikke sælge det nogen. Nej, det er virkelig. Men det var vist kun den der celle, der var tilbage. Hvordan skal vi få 3? Jeg spiste. You're not permitted to enter this area. Okay. Så det er sådan, vi leger. Så er der jo ikke nogen celler tilbage. Jeg redder dig. Jeg er ikke væk. Nej, Sammen. Ja, jeg fik ham. Vi går ind til sugarcane farmen. Du sælger en sugar for en, altså ikke sugarcane, men en sugar. Ja. Og der er 1,5. Det er i hvert fald penge. Ja. Altså, i dag så skulle jeg have optaget for Pace, hvis I kender den. Og Paste. Altså. Men desværre er den nede. Det er crawler også. Nej. Ikke. Den er ikke nede. Okay. Og jeg fik VIP-rank. Eller luksus. Rank luksus. Det var ikke en rank. Jeg tjener lige $15. Var det en kit? Det var et kit. Men jeg har stadigvæk ikke råd til det. Men jeg tænkte også, at vi er optaget i 4 minutter. Vi er optaget i 4 minutter. Wow, de koster lidt, de her poletter. Skal vi afslutte episoden? Hvor mange penge har du? 7
299 og se. Køb en diamond på lidt. Okay, hvor billig er det? 650. Jeg har købt en. Skal jeg? Ja, køb den. Bum. Nå, måske. Okay, er du klar? 3. Det her. Jeg kan få, okay. Der er 0,25% chance for at få jackpot. Og det er 35.000. 7% chance for at få 1.000. Altså, jeg vil nu være tilfreds med diamant. Okay. 360 pullets. Nej. 360 pullets go. Okay. 360 pullets go. 360 pullets go. Okay. Kom. Ej, hvorfor? Ej, det mener du ikke. Hvad fik du? Hvad fik du? Jeg fik iron til. Det gjorde jeg også. Ved du hvad? YOLO. En iron pullet. 360 pullet scope. Bum. Ja. Nej, du mangler en krone, så kan jeg... Nå, jeg har alligevel råd til en iron pullet. Jeg må kun have 1k tilbage. Må jeg lige få en? Nej. Kun hvis jeg vinder. Det gør jeg ikke. Ja, okay. Så tror jeg, vi skal runde episoden af hernede i casinoet. Hov. Så står vi her. Så står du over i den anden side. Så slutter vi af her. Jeg vil sige mange tak, fordi I så med. Og så vil jeg da bare sige hej hej. Sådan der.